Bøj igen. Og slip. Og bøj igen. Og slip. Og lukker hånden igen. Slip. Og bøj armen igen. Og slip. I og med, at jeg to gange har styrtet voldsomt ned på nakken fra min hest af, gik jeg rundt med kronisk hovedpine og hold i nakken, hold i ryggen. Jeg har prøvet utallige behandlingsform, og der var ikke rigtig noget, der ligesom virkede. Og så kommer jeg ind til Benedikte, og efter få behandlinger, så virker det bare på mig. Alt det letter. Ikke? Trykket det letter ligesom i min krop. Jeg får længde, og jeg får plads i mine muskler. Og jeg tænker, at det skal jeg have lært det her. Det er et håndværk, som kan bruges. Sensindsbehandling er, det er en fantastisk teknik, i og med, at det er en aktiv behandlingsform. Og slip. Bøj fod ned. Og slip. Og bøj ned. Og slip. Patienter, som kommer til Sentins behandling her, er børn og voksne. Det er patienter, der har kronisk hovedpine, nakketraumer, prolapser, tennisalbuer, golfalbuer, hold i ryggen. Det er fodboldspilleren, der har lyskensmerter, og det er håndboldspilleren, der har slået skulderen. Så det er alle mulige patienter, jeg har her til Sentins behandling.